Her ser vi en DNA-streng. På DNA-strengen sidder der baser. De hedder cytosin, thymin, adenin og guanin. Et gen består af baser, og der sidder tusindvis af gener på en DNA-streng. Hvert gen bærer koden for et protein. Her begynder DNA-strengen at åbne sig, så der bliver plads til messenger-RNA. Her aflæses DNA-strengen, så der kan blive dannet en kopi af den. Vi kalder kopien for messenger-RNA. Messenger-RNA, så baserne passer perfekt til den DNA-streng, der ligger overfor. Men messenger-RNA har en ny base, som hedder uracil. Uracil erstatter thymin og passer stadig sammen med DNA-strengens adenin. Denne kopieringsproces kaldes også transkription. Her ses den færdige messenger-RNA-streng. Messenger-RNA skal nu transporteres fra cellekernen over til ribosomet, som skal aflæse messenger-RNA's geners koder til proteinerne. Nu bliver messenger-RNA transporteret fra cellekernen over til ribosomet. Her viser vi, hvordan messenger-RNA bevæger sig ud af den gule cellekerne. Nu ankommer messenger-RNA til ribosomet, som skal aflæse genernes koder til proteinerne. tRNA transporterer en aminosyre fra cytoplasma, også kendt som celleslimen, til ribosomet. tRNA har et håndtag, som består af 3 baser, en triplet. Ribosomet aflæser en triplet ad gangen. Aminosyrerne danner en kæde, der tilsammen udgør det færdiggjorte protein. Til sidst samles aminosyrerne, som udgør det færdiggjorte protein.